Like I said before, doesn't matter what religion, color, shape, or sex you are. Let's make a real moment, something you can't download, something you can't read about, something you have to say. I was there. Stop thinking about the future. Stop thinking about the past. And start living in the moment. Just lose yourself to the moment. Året startede ikke ud, som vi forventede. Den 1. januar var Shakira rengående, men 4 dage efter vi konstaterede det, faldt hun i ridehallen. Videoen her er fra den 8. januar, og dagen efter skulle Shakira have lavet en halvtidsundersøgelse. Som du kan se, er hun halvfri, og vi havde derfor et håb om, at vores fremtid ville være lys. I oktober sidste år blev hun halvt. Ingen aner hvorfor. Hun havde svært ved at bøje højre bagkode end venstre. Det vil sige, at der var ingen bedring i damens højre bagben, og dommen blev derfor, at Shakira aldrig ville blive ridhest igen. Alle mine drømme med Shakira var slut. Og jeg ville lyve, hvis jeg sagde, at jeg ikke var klar til at tage afsked med hende og sende hende i hestehimlen. Jeg fandt enormt meget tryghed og trøst hos Twister. Jeg kunne holde ud og se på Shakira, da hun jo var drømmen, så jeg brugte rigtig meget tid sammen med ham. Jeg kunne langsomt igen begynde at være i Shakiras selskab. Så den 23. januar stod jeg på hende for første gang, siden vi fik den besked, som vi slet ikke havde håbet på. Damen og jeg var sammen på andre måder end bare ridning, og jeg begyndte at acceptere det. Jeg brugte enormt meget tid på at strile og studere hendes krop for at forstå den. Jeg nød selskabet med hestene. Der var ikke nogen form for forventninger om, at vi skulle noget. Vi gjorde noget, når vi havde lyst. Smile. Smil. Smil. Åh, dygtig. Det var godt. Den 1. februar flyttede jeg hjemmefra. Det var en kæmpe omvæltning for mig, og jeg havde det svært. Den 3. februar sad jeg igen bag ørerne på Shakira. Jeg husker, at jeg havde det helt fantastisk indeni. Vi havde ikke nogen plan om noget. Jeg havde bare savnet at sidde på hende. Twister og jeg kom så småt i gang igen efter en mindre pause. Vi red dressur med bomme. Vi red ture. Og vi longerede. Den 15. februar blev jeg sygemeldt. Den hjernerystelse, som jeg pådrog mig tilbage i november måned sidste år, blev aldrig rigtig god. Den 23. februar sprang Twister og jeg nogle capillitis. Så vi var klar og forberedt til et stævne, som jeg så meget frem til. Den 25. februar sad jeg igennem bag damens ører, og denne gang trædede vi også lidt. Der var ingen halthed at se, blot lidt utaktighed. Februar lakkede mod enden, og som så mange gange før, red Twister jeg en tur. Med den 28. februar havde damen og jeg vores første rigtige tur sammen. Jeg var så nervøs, men nøj hvor vi nød det. Jeg var så stolt af damen, og ikke mindst mig selv. Tak for at give mig denne oplevelse, dame. Twister og jeg fortsatte vores træninger. Vi longerede over bommen. Vi red på udendørsbanen for at øve det program, vi skulle ride til stævnet. Vi redde også undervisning for at få helt styr på formen. Eyes,
Det gik op for mig, at jeg smilede og grinede, når jeg var sammen med Shakira. Hun gav mig en lykkefølelse, som jeg aldrig har tænkt over. Holy. Kom. Jeg lærte at elske og værdsætte Shakira på en helt anden måde end før. Selvom alt det inde i mig ville ønske, at vi kunne træne og blive bedre sammen. Men hendes krop og hendes alder har indhentet hende. Derfor var vi kreative og var sammen på en anden måde. Oj, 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 dame! Gennem februar havde min mor og jeg gjort os mange overvejelser om, hvad der skulle ske med damen. Ikke fordi hun skulle lægges ned, fordi det fortjener hun ikke. Men planen har jo hele tiden været, at jeg skulle starte min hestekarriere og få en masse gode oplevelser og resultater i hesteklasserne på hende. Og så skulle vi se, om hun kunne ifugles. Det første plan røg i basken. Derfor satsede vi. Og Shakira blev scannet første gang af Tina den 31. marts, for at se, om der var nogle cyster på hendes æggestokke eller andet, vi skulle være opmærksom på. Der var heldigvis ingenting at komme efter, og vi skulle undersøge det her nærmere. Og så kom årets højdepunkt. Den 1. og 2. april var der stævne på Tronshøjskolen, vores efterskole. Vi havde forberedt os så godt som vi kunne, fordi vi skulle både starte spring og dressur. Dressuren blev afholdt om lørdagen, hvor vi red LT3 på A-banen. Der var rigtig langt rundt på banen for Twister og jeg, men skidt pyt. Der var mange andre ting, som fungerede for os, og det var lige så meget oplevelsen at ride på TS og ville igen. Springningen blev afholdt søndag, og vi skulle ride to gange bund på jord. Det var mit og Twisters første springstævne sammen. Derfor havde jeg ingen forventninger. Derfor var det bund på jord. Vi endte med to fejlfrie runder, og derfor fik vi to sløjfer med hjem. Twister og jeg fortsatte træningen og tog vores kritik fra stævnet til os. Vi gjorde også lidt mere i sjængelvindingerne, end vi har gjort før. Den 19. april blev Shakira scannet igen for at se hendes brunst. Tina ville komme igen den 22. april for at scanne hende igen. Tina kom igen og scannede den 26. april, og der fandt vi ud af, at Shakira skulle insemineres den 28. april. Afsted med mig til Blue Horse, og han sad fra Blue Horse Kingston. Det blev endelig den 28. april, og Shakira blev insemineret. Den 7. maj overraskede Twister og jeg Rebecca til hendes konfirmation ved kirken. Rebecca har reddet Twister efterhånden et par gange, og hun blev heldigvis rigtig glad. Ved du hvad, Dabbe? Du har en baby i maven! Yay! Hun er blevet skønnet rigtig. Så det er bare, jamen, sindssygt dejligt. Man kunne simpelthen ikke ønske sig en bedre fødselsgave. Det er perfekt. Resten af maj, juni, juli og august skete der ikke så meget, fordi vi holdt sommerferie alle tre. Dame, kan du smile? Smil? Ja, yeah, hvor er det godt. I slutningen af august startede Twister og jeg meget stille og roligt med lidt træning igen. Min sommer havde været turbulent, og jeg vidste endnu ikke helt, hvad fremtiden bragte var. Men jeg nød enormt meget aftenerne i stallen sammen med hestene, solnedgangene og varmen. Okay. Ja. Den 17. september aborterede Shakira sit føl, og jeg var knust. Tanken om, at jeg skulle gå igennem noget frygteligt sammen med damen igen, var den ene ting. Noget andet er, at det gik ud over hende, og det brød jeg mig ikke om. Shakiras abort var noget mere indviklet, end hvad vi lige gik og troede. Jeg skal advare mod stærke billeder.
Min mor ringede til mig søndag aften omkring kl. 22 og spurgte, om Shakira opførte sig normalt. Shakira havde koliklignende symptomer, men gjorde ikke rigtig tegn på, at det gjorde ondt i maven på hende. Hun var nærmere i gang med en foling. Vi tilkaldte vagtdyrlægen, og det var heldigvis vores dyrlæge Tina, som også inseminerede Shakira. Shakiras abort skyldes, at føllet var generelt misdannet, og Tina måtte tage føllet ud i 7-8 stykker. Hvis du vil vide eller læse mere om det, kan du gå ind på min Instagram, Josefine M. Gandrup, hvor jeg har lavet 3 opslag i alt omkring Shakiras abort. Tvister jeg er red lidt igen efter en lille pause. Vi red både dressur, ture og sprang lidt. Vi galopperede også en enkelt gang på marken. Og den 30. september, knap 14 dage efter Shakira aborterede, sad jeg på hende igen. Hvor er det lækkert det her! Efteråret kom, og den 19. oktober var damen og jeg i ridehallen for at lege lidt, som vi så mange gange har gjort før. Dame! Ej, nej! Ja, jeg tænkte nok for fanden! Skæbnen vil, at hun falder igen. Shakira så ikke ud til, at hun havde ondt, men derfor var jeg stadig meget opmærksom på hende. Dagen efter faldet fik hun beamerbehandling, som havde god effekt. Den 26. oktober sadlede jeg damen op, og vi gik i ridehallen. Vi skridtede og travede, som om der aldrig har været noget med hendes ben. Helt halvfri, men selvfølgelig var vi ude af form. Samme dag fik Twister elektroterapi for første gang. Den 29. oktober havde Twister og jeg en virkelig god dressurtræning. Damen og jeg har brugt en masse tid på bommearbejde for at styrke hendes overlinje og hendes bagpart. Ja da! Got it! Ja! Yeah. Ej, hvor er du dygtig! Den 8. november løsbrang jeg Twister, og han elskede det. Det var tydeligt at se. Hvor er du god, Twist. Og dagen efter var vi på tur. Den 16. november sprang Twister og jeg igen. Vores fokus var, at vi skulle have det sjovt. Og det havde vi. Bumtræningen fortsatte med damen, og hun blev bedre og bedre. Det var godt muligt. Dem og jeg huskede også at lege i ridehallen. Den 5. december havde Twister og jeg en virkelig god bum- og dressurtræning. Vi red efterfølgende en tur. Den 6. december redder jeg damen igen, og denne gang galopperede. Stadig ingen halthed, blot stadigvæk ud af form. Men det var en virkelig dejlig følelse at galopere igen. Endnu mere bumtræning med damen, men med et lille twist. Hun skulle nemlig bakke over bummen. Den 15. december stak Twister af, da vi skulle longere på udendørsbanen. Det resulterede i 3 timer på skadestuen den fredag aften, og jeg havde forstuet min fod. Blot 4 dage efter, jeg havde forstuet min fod, red Twister og jeg igen. Og vi lavede rent faktisk noget, vi godt kunne finde ud af, nemlig dressur. Og jeg må bare sige, at den gamle herre overraskede mig. Twister leverede en lækker galop, lavede nogle rigtig flotte sidebevægelser og brugte sig rigtig godt. Ligesom i januar måned havde jeg ikke nogen forventninger til eller med hestene. Vi gjorde bare noget, når vi havde lyst, og når tiden var til det. Og når jeg ikke lige havde ondt i min fod. Den 23. december løsbrang jeg Twister igen. Og samme dag var damen og jeg i ridehallen for at hygge os lidt. Resten af december måned gik med at stride, nusse, hygge og nyde tilværelsen sammen med begge heste. 2023 har på mange måder været et godt år for hestene og jeg,
Og selvom der har været nogle store nedture hister her. Hvert år føler jeg, at jeg har lært Twista og Shakira endnu bedre at kende, end jeg gjorde før. Vi kommer på en eller anden måde tættere på hinanden, og jeg ser endnu en side af dem, som jeg bare forelsker mig i. Det var selvfølgelig ærgerligt, at Shakira aborterede sit føl tilbage i september måned, da jeg virkelig havde glædet mig til at opleve Shakira som mor, og selvfølgelig følget, som skulle have været min kommende dressurhest. Omvendt er jeg glad for, at hun stadig står i stallen, og jeg elsker at bruge tid sammen med hende og blive klogere på hende. Jeg er kommet til et punkt, hvor jeg kan bruge for at bevise noget, træne op til noget eller dygtiggøre mig inden for dressurens verden. Jeg har de to mest fantastiske seniorheste, og vi har ikke andet, vi skal nå, end at blive gamle sammen. Jeg glæder mig selvfølgelig til at se, hvad 2024 bringer hesten og jeg. Men en ting, der er sikkert, det er, at jeg vil elske dem lige så højt i 2024, som jeg gjorde i 2023.